I en slagtekyllingestal skal temperaturen jo gerne være omkring de 34 grader ved indsæt, og til det formål har vi en kalorifer, som kan bruges til det. Det er vandbåren varme, som trækker kold luft ned igennem og varm luft ud i stalden. På den måde så bliver stalden varmet op til de grader, vi vil have, og dyrene får det bedste optimale betingelser. I forhold til tidligere, så er den mere støjsvag, i og med at vi har flere vinger på vores propel, som vi kalder det, til at køre varmen ud. Så støjsvaghed og opstart giver ikke panik i stalden. Og som tommelfingerregel, så kan en kalorifer opvarme et hus på 25 meter. Og det kommer selvfølgelig an på fremløbstemperatur og isoleringsgrad af huset. Montagemæssigt så har vi flere måder, vi kan montere dem på. Vi kan have den centerhængt, som den her indikerer, og vi kan have dem ude på ydervæggen, hvor vi får varmet rundt i huset på en anden måde i stedet. Så altså produkter er med til, at du har et optimalt forhold for dine dyr, og dermed en god produktion.